Velkommen til Twilight TV. Så er vi kommet på den anden side af kommunalvalget 2013. Der er stadig nogle partier, der ikke er kommet helt ud i hjørnerne med at få pillet valgplakater ned, men det skal nok komme. Twilight TV deltog med deres bud på, hvordan en lokal tv-station kan supplere de traditionelle medier med en helt ny vinkel på et traditionelt valg. Vi skal tilbage til starten af september, hvor der var arrangeret åræs, en kapsalas inden for forskellige kategorier, blandt andet kajak, kano og selvbygger. Og så nærmer vi os julen. Om en uge eller mindre tager Twilight TV hul på deres helt egen julekalender, som sendes i fire dele herop til julen. Historien foregår i en sneklædt skov, hvor en gammel skovkone i Kirsten Borgers skikkelse holder til i en meget gammel pølsevogn. Her får hun besøg af mange forskellige gæster i løbet af de fire afsnit, som den varer. Vi tager hul på julen i denne udsendelse med besøg hos Maria fra Sevel, som fortæller om julen, som den var, da hun var ung. Maria var 107 år, da vi besøgte hende, og hun er stadig frisk, selvom hun næste år runder de 110. Rigtig god fornøjelse. I Karbo har der været liv hele sommeren. Det er nu Skiveå, men det er sådan andet. Ja, Skiveå, ja. Ja, det skal vi jo huske. Ja, lige præcis. Der har været 2800 ænder i sommer. Ja. Der sejlede stille og roligt ned mod Kvickly. Ja. Og så her i eftersommeren, der har der været gang i den igen med alverdens underlige både. Ja. Og nu sidder vi i studiet med en masse billeder foran os af, hvad der skete den lørdag. Kan du prøve at forklare, hvad der ligger forud for ideen? Altså, hvor har du fået inspiration? Ja. Fordi du er jo ophavsmanden til det her. Jeg er ideforfatteren, kan man sige. Ja, Det kommer fra flere kilder. Den største af dem, det er min tid i England, hvor Cambridge og Oxford de sejlede, eller ror ned ad Themsen. Ja. Og der er de gået i 150 år. Ja. Og det samlede utrolig mange mennesker, det har de gjort i alle årene. Mm. Hvis de kan gøre det på Themsen, så kan vi også gøre det på Skiveå, tænker jeg. Ja, der er jo, ja, okay, der er et stykke vej, ikke? Ja, ja, jo. Men så kan man så sige, vi har Skiveå, måske vi lige sige Skiveå. Ja. Vi har jo den flotteste natur. Det har vi nemlig. Kan man også sige i Danmark, ikke? Ja. Og det harmonerer jo helt fint med kommunens rent liv. Præcis. Og det der rent liv, det går jo også igen med både jeres Facebook-side og jeres avis og jeres reklamer. Ja. I lever virkelig op til det. Mm. Men hvis vi nu vender tilbage til England og Cambridge, hvordan fik du solgt den idé til de andre i jeres Rotary-klub? Ideen har jo ulmet længe. Ja. Det der ligesom fik det hele til at kick off, det var at min datter, hun går på Aarhus Universitet, og de laver hvert år et event over en lille sø, som samler 25.000 studerende. Ja. Mm. Det er så en ungdomsfest. Og så tænkte jeg også, okay, vi skal lave noget for de unge mennesker her i Skive også. Og så smeltede jeg de to idéer sammen til Aarhus her i Skive. Ja. Mm. Den lørdag, hvor det hele løber af staten, Der kommer alle de her både så ned på bredden ved Sønder Boulevard, men før det, der havde jeg et kamera med rundt til nogle steder, hvor man var i gang med at bygge, blandt andet, som vi har nu, klip fra Sundhedsskolen. Ja. Ja, jeg var på en tur rundt til de steder, hvor de bygger både. Det var så uddannelsesinstitutioner. Jeg var på Sundhedsskolen, der kom
billeder fra nu. Ja. Jeg var også på teknisk skole, men jeg har da også hørt, at I andre målgrupper end lige de steder her. Ja, har vi. Hvad er det, I satser på? Hvem forhåbentlig kommer næste år? Det er bredt, men vi vil meget gerne lave noget for de unge mennesker på alle uddannelsesinstitutionerne i Skive og samle dem om et fælles projekt, og det er startet rigtig, rigtig godt. Vi, det er jo Skive Fjord Morgen Rotary Klub, som er gået med ind i engagementet på det her, for jeg kunne ikke gøre det alene. Og det er ikke bare de unge mennesker, det er også fra næste år af udvidet med andre ting, det kan vi komme tilbage til. Og så også de voksne. Så alle firmaer har også lov til at komme med i billedet. Ja. Det er ikke sådan et reklameløb, vel, for firmaer, der har store skilte på alle både. Nej. Det er ikke det der ideen. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det skal være en folkefest. Vi skal sætte fokus på rent liv åen hjemme Skive, og de unge mennesker skal have et fælles projekt at komme sammen om. Når man nu går ned og ser starten på det her, man ser, at folk kommer med deres trailer og deres mærkelige både på, så kommer man alligevel til at tænke på, at der ligger en masse logistik, og der ligger en masse ting bagved. Ja. Hvor mange har I været om at arbejde på den her sag? Vi er, i selve vores rumfærdiggruppe, er vi 44 mennesker, og stort set de fleste af dem har været aktive omkring de her ting. Ja. Lidt mere op til deadline. Ja, der har røget nogle aftener. Ja, det er der. Det er der. Ja. Det er der. Men har I alle sammen været enige om, har I været enige om målet for det her? Ja. Der har ikke været slinger i valsen? Det har der ikke. Det har der ikke. Okay. Fra ideen blev serveret, der var der total opbakning til det her. Ja, og det har I fået fra kommunen også? Alle. Ja. Kommunen har været enestående, og jeg vil gerne understrege, at det her, det har de virkelig gået ind til. Ja, og borgmesteren byder velkommen en dag. Ja, ja. Præcis. Så jeg mange soldater. Ja. Og det undrer mig også lidt. De har jo ikke noget med rotary at gøre i den forstand. Nej. Hvor er den connection imellem det her og så dem? Rotary er sådan set også bare initiativtageren til det. Ja. Det vi er ude efter, det er at engagere Skive Kommunes befolkning i det her. Vi vil gerne udvide det senere. Ja. Og den største arbejdsplads, det er Skive Kaserne. Og det er en uddannelsesinstitution. Lidt anderledes end de tekniske skoler og handelsskoler og gymnasiet. Ja. Men det er absolut en uddannelsesinstitution, og dem skal vi have med. Og det er ingeniørtropper. Det er nemlig ingeniørtropper. Det burde jo. Lige præcis. Det burde jo kunne lave en rigtig meget. Ja, lige præcis. Men de stod jo også, når man nu gik og filmede langs med Åbring, de stod jo og havde nogle poster. Ja. Sikkerheden har betydet meget for dem. Ja, det har den. Hvordan sikrer I, at der ikke sker nogen uheld? Vi har faktisk kontaktet Søfartsstyrelsen for at få deres regler omkring afvikling af noget på vand. Ja. Og de regler har vi yderligere skærpet. Åen er ikke dybere, end at vi kan bunde det alle sammen. Ja, børnene måske ikke, men ellers voksne, de kan sagtens. Men vi har faktisk krævet, at alle skulle skrive under på, at de kan svømme 200 meter. Hvilket Søfartsstyrelsen i grunden ikke forlanger i de her ting. Ja. Så vi har sikret os. Vi havde stationer ude med redningskranse og bådtager, så man kunne samle folk op. Hvis det var, der var et eller andet, der gik sig. Nu er åen jo ikke sådan rigtig dyb. Nej. Altså, hvad er det dybeste sted? Ja, jeg tror 1,5 meter, det er nok det dybeste, tror jeg. Sail on down. Half a mile or so, and I don't really wanna know where you're going. Maybe once or twice you see. Time after time I try to hold on to what we got, but now you're going. Say, Lord, I gave all my money and my time. I know it's a shame, but I'm giving you back your name. Guess I'll be on my way. I won't.
would be best to stay. I guess I move along. I'm looking for a good time. Sail on down the line. Ain't it funny how the time can go. Friends say they told me so, but it doesn't matter. It was plain to see that a small town boy like me just wasn't your cup of tea. I was wishful thinking. I gave you my heart and I tried to make you happy. You gave me nothing in return. You know it ain't so hard to say, but would you please just go away? I've thrown away the blues. I'm tired of being used. I want everyone to know. Hans, når man nu ser det klip her fra bredden af Skivå, så er det jo, det er jo både der er bundet sammen. Mm-hmm. Det er jo ikke som vi lige har set nogle klip fra teknisk skole, hvor der bliver søm slået i, og der er sådan mere snedarbejde eller tømmerarbejde. Mm-hmm. Det er der jo ikke i de her. Mm-hmm. Og har de været ude at sejle i den? Nogle af dem har jo aldrig set vand, før de står på bredden der. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Men det er så det? Ja. Det er jo det spændende. Det er jo underholdningen. Det er fuldstændig. Altså, klarer de opgaven, eller gør de ikke? Ja. Her skal jo understreges, at det er rent livkonceptet, vi går ind for. Mm. Så du kan jo ikke sætte en benzinmotor på, eller fylde det med kunstige stoffer. Vi vil kun have natur. Produkter med, nu kan man sige, det er jo en gummi. Flaske er jo ikke et naturprodukt, men det er ikke et fossildrevet fartøj. Nej, okay. Ja. Okay. Og jeg har da senere set, det skal vi også se senere, en der skubber og svømmer. Det er robots kraft. Det er rart. Ja, når nu de kommer ned i vandet, de her både her, så er der nogen, der er flottere end andre, ikke? Altså hvis man skal se rent designmæssigt på det her. Der er nogen, der har brugt mange timer, og der er nogen, der har brugt få timer. Vinder man på kreativitet, eller vinder man på... Eller, hvad er kriterierne? Altså, kriterierne, får man præmie for det her? Ja, der er ikke nogen, eller i år var der ikke nogen præmie for den mest kreative løsning, eller den flotteste løsning, men det agter vi at lave om på til næste år. Ja, vi har jo et klip nu her med en tømmerflåde. Det er en helt familiefest. Lige præcis. Og det er jo flot. Men det er ikke det. Det er ikke det, I måler på? Nej, ikke i år. Det har det ikke været. Det, der har overrasket os positivt i år, det har jo været, at der har været så mange selvbyggede fartøjer. Det er flot. Ja, fordi man kunne jo i princippet komme med sin kano, ikke? Jo. Man kunne komme på... Ja, der er så nogen, der kommer på surf. Ja, meget. Men det sjove ved det her, og det der er publikumsmagnet, det er vel noget, der kommer noget, som det, helt det klart. I har set her. Helt klart. Nu kalder vi det jo O-race, så der er jo et konkurrenceelement i det. Det konkurrenceelement, det bliver udspejlet i sopperne, altså stand-up paddles og kano og kajakker, vil vi også gerne have haft med. Så gummibåde er der også en kategori, det hedder. Og dem har vi jo delt ind i deres forskellige kategorier, så de sejler imod ens fartøj. Kan man forestille sig, at det her udvikler sig så meget? At I ikke kan klare med at afvikle en lørdag eftermiddag bare, men må tage mere tid om søndagen med os. Fordi når de kommer ikke lige lynhurtigt, vel? Det går meget tid fra de starter. Ja. Hvad er der, en kilometer cirka? Eller? Der er 1150 meter. Det har I helt tjekket. Det har jeg tjekket på. 1150 meter. Og det går jo ikke hurtigt. Nej. Det er jo strømmen i jorden. Lige præcis. Jorden, i hvert fald med de selvbyggede fartøjer. Ja, der afgør det. Ja. Men har I nogle grænser for, hvor meget det her kan udvikle sig til? Eller?
I øjeblikket. Skal det bare have lov at vokse? Ja, der er jo en begrænsning på, hvor, først hvor bred og hvor dyb åen den er. Ja, ja. Og den skal vi nok ikke lave om på. Det kan I ikke. Nej, men, ja, men vi vil jo gerne gøre det så bredt som overhovedet muligt, således at både det konkurrencemæssige element er i det, men også absolut det underholdningsmæssige del af det, den, okay, den skal frem. Ja. Okay. Den tømmerflåde, vi har nu, ja, den må da have fået en præmie. Ja, den var fantastisk flot. Ja, der var, ja, mange mennesker, og, ja, og når man så ser, den kommer drivende ned, mm, med redningsbåden bagefter og så videre, mm, så er der er jo lagt op til det, der er en folkefest. Fuldstændig. Og når man går på bredden, så, mm, kan man også høre de der spontane udbrud fra, ja, fra tilskuerne. Ja. Ja. Nogle begejstrer sig, nogle griner, og, ja. Ja. Og nogen sidder lige frem og venter på, at nogen skal falde i vandet. Ja. Det er jo en del af det. Ja, ja. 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 Og det er jo noget godt at have at evaluere det her på. Ja. Har I gjort det? Ja. Har I virkelig været i gang med at, ja, det har vi, at det kigge i krogene på, hvad I har gjort rigtigt og forkert? Lige præcis. Er der nogle ting, som du kan røbe nu her, som I kan sige, det gør vi aldrig mere? Der er nogle ting, som vi vil forfine, det er helt klart. Og det har noget med logistikken at gøre. Blandt andet, som du også nævnte, at der går måske lidt for lang tid imellem starterne. Der skal vi have hurtigere afviklet. Hurtig afviklet. Ja, det skal være publikumsvenligt. Det må ikke være for mange tomme perioder undervejs. Og det har vi selvfølgelig lært af. Der er noget omkring startpositioner, hvordan vi skal få dem gjort klar til tingene. Ja. Vi skal have bygget noget flodebro til, at de kan komme derud. Og der er flere ting i støbeskeen, ja, helt klart. En ting, der undrer mig lidt, når man nu følger båden, det er, at der er kun én side af Skive Å, ja, man kan gå på. Ja. Er det ikke oplagt at lave en sti på den anden side også? Absolut. Opfordrer kommunen til det? Jo. Så der også bliver rent liv. Men nu rammer det jo samme på hovedet, fordi vi vil jo gerne sætte fokus på Skive Å. Ja. Og det er lige præcis det, vi gør. Ja. Også det, du siger nu her. Ja. Det flytter vi ikke sådan lige fra den ene dag til den anden. Nej, det gør man ikke. Men jo mere vi kan få det her i fokus, jo større pres bliver der også på kommunen til at lave noget, der er publikumsvenligt. Også, ja, ikke bare til eventet her, men i det daglige. Det er jo, ja, fantastisk flot tur at gå. Unikt fuldstændig område på den side. Jo. Fuldstændig rigtigt, ja. Og det skal vi da have gjort noget ved. Ja. Ja. Det kan man jo gøre på den hårde måde, man kan gøre på den bløde måde. Vi forsøger på at kombinere jo, lidt. Det har jo været at snakke om det i mange år. Ja, lige præcis. Men nu kunne der måske komme lidt hul på bilen, ikke? Netop med det, ja, så gjorde vi jo lidt et godt trick, fordi vi jo satte politikerne i samme båd. Og udtalelsen fra dem var jo netop, at de ikke havde været på åen og set den fra den vinkel før, og de synes, det var et fantastisk stykke natur. Og der er faktisk kommet på kommunebudgettet sat penge af til at udvikle det her. Nå. Så vi er kommet godt til det. Jeg ved ikke, om det er vores skyld, men nej, vi har i hvert fald understreget det. Jeg har skubbet lidt på. Lige præcis. Ja. Hvad så nu? Altså nu sidder vi her i oktober måned og, ja, og kigger baglæns på jeres, ja, arrangement. Ja. Hvad sker der fra nu af? Og er det til næste oktober eller september måned? Ja. Ja. Er det altid i september måned, hvor vi har alkohol? Ja. Ja, vi vil jo helst ikke lave for store konkurrence med andre aktiviteter. Det skal være et supplement. Det må godt ligge sammen med noget, som vi kan gå i synergi med. Det er helt fint. Ja. Men vi vil jo ikke tage publikummer væk fra andre arrangementer. Det er alle de frivillige kræfter. Så ja, det bliver i september. En eller anden koordinering med, ja, andre foreninger. Men september er godt, fordi vi vil have uddannelsesinstitutionerne med, og det kan deres intro uge kan jo være med til, ja, at lave noget teambuilding til at de kommer med produkter her til, ja, til eventen. Ikke? Ja. Hvor mange mennesker satser du på, du har fra nu af og så til det her, det skal løbe af staten igen næste år, til alt det arbejde? At du sagde før, at, ja, at du havde trukket det store læs. Ja. Har det ikke givet sådan lidt blød på tanden for andre og se, det kunne være? Jo, og det er det kunne interessant at bruge lidt mere tid på det. Jo, og det er nu er det jo ikke mig. Det her, det er, vi er 6 mænd i en styregruppe, ja, ja, og det er, vi er trukket alle sammen lige meget i den, ja, styregruppe. Det er plus vores 44 menneskers klub, som bakker op omkring det, ja, i den sidste ende. Ikke også? Og de har alle sammen givet carte blanche til, at det gør vi igen næste år. Okay. Nu har vi snakket om kommunen, der også er positiv. Ja. Og der var mange mennesker nede at se det. Ja. Og der bor jo også nogle mennesker ved det nu. Ja, det gør der. Og når man nu ser det klip, vi har her, så har der været et mylder og
alt muligt andet, end hvad der plejer at være den her fine græsplæne fra en punkthus med blandt andet. Ja. Hvordan har folk reageret på det? Meget positivt. Ja. Vi advarede dem om, at eventen den løber stablen, og inviterede dem også til at deltage i det. Mange af dem takkede nej, men de har faktisk inviteret venner og bekendte, så det blev et helt udstillingsvindue og en folkefest for dem selv. Og det kunne man jo også se den dag, hvor de sidder på balkonerne og har inviteret bekendte og familie og får kaffe og kage. En festdag? Ja, det var en festdag. Ja. Men er der noget, skal man have tilladelse til at gøre det? Det er jo en offentlig sti. Ja. Arbejde og åen er jo også alles åen. Ja. Nu er det jo et fiskestrøg, og vi har været meget påpasselige med, at vi ikke ødelægger noget for fiskeriet og fiskerne, lystfiskerne dernede. Så vi har også adviseret dem om det, at vi lavede de her ting her, og de var også positivt stemt. Ja. Kommunen skulle have tilladelse til for at bruge åen. Turistforeningen har vi haft fat i. Politiet har vi haft fat i. Vi har også notificeret vores alarmberedskab, således at hvis der var nogen, der kom til skade, jamen, så vidste de, at vi havde en event der, og de stod parat, hvis der var nogle ting. Så vi har været rundt. I har været rundt i alle hjørner? Det har vi, tror vi. Ja. Det tror vi, ja. Okay. Ja. Med den markedsføring, I har brugt, så har I også skulle bruge penge. Ja. Og når man ser og læser jeres materiale, så er det ikke fordi, det er jo ikke dyrt for folk at være med som aktører i det her. Nej. Hvor får I pengene fra til det her? Som aktør skal det helst være gratis. Vi vil gerne have så mange, der deltager det. Ja. Og det skal ikke være den økonomiske barriere for, at folk de laver noget frivilligt arbejde og kommer til at være med på. Altså det skal ikke gå ud over SU'en? Det Nej, det skal det nemlig ikke. Nej. Så derfor skal vi lave det attraktivt på den måde. Ja. Og så skal der jo sponsorer inde på den anden vinkel. Og der har vi været ude til forskellige firmaer og forretninger og så videre. Og spurgt om de synes, at det her det var en god idé. Mm. Og vi har mødt rigtig stor positivitet i det. Ja. Vi har henvendt os efterfølgende til dem og sagt tak for deres sponsorat. Og om vi måtte kontakte dem igen til næste år. Og alle har sagt, ja, det måtte vi meget gerne. Det lyder lovende. Ja. Hvad med rent liv? Hmm. Det startede vi med, og nu kan vi så runde af med det. Ja. Det er jo Skive Kommune. Ja. Er der noget hjælp at hente en gang til der? Det ved jeg ikke. Skive Kommune har jo en rent livspulje. Ja. Og eventen her sætter virkelig fokus på, at det her det er rent liv. Der er ikke nogen fossile drivkræfter. Det er omkring naturen, vi har med at gøre. Vi afleverer naturen i samme stand, som vi overtog den. Men vi har brugt naturen på en positiv måde, og det vil vi selvfølgelig blive ved med. Skive Kommune, Ringlivpuljen, har givet os 100.000 kroner til eventen her. Det er en engangsforestilling. Ja, det kan vi ikke gøre igen. Det er ikke mange penge i det spil. Nej, altså. Men det har været nok til, at vi kunne komme i gang på en rigtig god måde. Og ikke komme ud med et underskud, således at vi har noget at arbejde med også til næste år. Og så kan jeg ikke lade være med at slutte af med at spørge dig om noget. Jeg sagde, Aldeis, du har udtalt på et tidspunkt, at det her det skal blive internationalt. Ja. Er det bare sådan flyvske drømme? Nej, vi skal have nogle visioner. Ja. Og det skal vi have bragt ind på skiveegnen. Ja. Og det her det er måske en af dem i en spædstart. Mm. Det her det var lokalt, det vi havde i år. Ja. Næste år så bliver det regionalt. Det vil sige, at vi vil invitere nabokommunerne med. Også med uddannelsesinstitutionerne. Vi markedsfører os lidt mere bredt til næste år. Det var år 2. År 3, så er vi nationalt. Og år 4, så bliver vi internationalt. Men den internationale del af det, det er for de større udviklingsfirmaer, der kommer og producerer alternative energiformer til at vise deres produkter på Skive. Okay. Det vil sige, at på et eller andet tidspunkt, der kunne man forestille sig, at det, der sker på Søen Universitetet i Aarhus, at det kommer lige en tur til Skive. Hvorfor ikke? Det var da oplagt. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Jeg håber, det vil lykkes. Jeg vil i hvert fald glæde mig til at gå en tur langs med åen og se på, hvad der sker. Tak fordi du ville komme i studiet. Selv tak. 1, 2, 3. Pædagogiske assistenter er de klogeste af ord. Pædagogiske assistenter lover endelig tråd. Så tag det roligt, vi er de bedste på jord. Let's get it.
Thank you.